Nigeria er med 56 millioner mennesker Afrikas folkerigeste stat. Der findes moderne storbyer, hvor bank- og kontorbygninger rager op over rustne blikskuere. Arealmæssigt er landet 22 gange større end Danmark. Denne udsendelse handler ikke om det moderne Afrika, men er optaget i Adamawa-provinsen i Nordøst-Nigeria, hvor et stort dansk missionsarbejde udføres med hovedkvarter i byen Numan. Og byen ligner Afrika, som de fleste forestiller sig det, hvor de runde lerhytter med græstag giver bybilledet et næsten tidløst udseende. Nigeria blev selvstændigt i 1960, og regeringen sætter alt ind på at gøre landet til en moderne stat. Man søger at åbne landet med vejanlæg, men der er langt igen, og derfor trænger civilisationen kun langsomt frem til de afsides hjørner. I Numan er gas og elektricitet endnu ukendte begreber. Beboerne i Adamawa-provinsen tilhører forskellige stammer med forskellige skikke, og for ganske få år siden var der ofte blodige stammekrige. Byen Numan har ca. 10.000 indbyggere, der næsten alle tilhører Bachema-stammen. Denne stamme lever af agerbrug og fiskeri på Benue-floden, mens et nomadefolk, fulanerne, ernærer sig ved kvæghold. Mens hovedparten af den sydnigerianske befolkning er kristne, er i nordregionen 60% muhammedanere. Ofte overgår en hel stamme til muhammedanismen, når stammehøvdingen antager denne religion. Den politiske ledelse i nordregionen ligger i muhammedanernes hænder. Man støtter de kristnes humanitære institutioner og lægger kun sjældent hindringer i vejen for de danske missionærers arbejde. Store dele af befolkningen i dette område tilhører imidlertid mere primitive religioner, hvor ofringer og åndedyrkelse er nærværende virkelighed, og hvor frygt for dæmoners vrede i allerhøjeste grad sætter grænser for menneskers frihed. Midt i Numan by ligger de kristnes kirke. Her samles hver søndag formiddag 11-1200 mennesker til gudstjeneste. Kirken er oprettet af de danske missionærer, men blev i 1954 indregistreret som en selvstændig institution med afrikansk ledelse. Til kirken hører mere end 25.000 døbte fordelt på 600 stadig voksende menigheder, der betjenes af 30 afrikanske og 7 danske præster, samt af 550 ulønnede evangelister. Charles Chukwuemeka, ina yi maka baptisma zuwa cikin sunan Uba da na ɗa da na Ruhu mai tsarki. Amin. Allah mai iko duka uban Ubangijinmu Yesu Kristi shi ya sare fitanka da shiganka daga yanzu har abada. Amin. Salama a gare ka. Ki karbi alaman gice mai sarki a gaban goshinki da gaban kirjinki kuma domin shaida nan gaba ke mutumiyar. For at en voksen kan blive døbt, kræves et vist kendskab til det nye testamente og til Luthers lille katekismus. Desuden må man have sagt sig fri for åndedyrkelse. Elda mai gari Ganda, ina yi maki baptisma zuwa cikin sunan Uba da na ɗa da na Ruhu mai tsarki. Amin. Allah mai iko duka uban Ubangijinmu Yesu Kristi wanda ya mai haifuwanki yanzu ta wurin ruwa da Ruhu mai tsarki ya kuwa gafata maki zunubanki. Amin. Salama a gare ki.
Præsten, der prædiker ved denne gudstjeneste, hedder Habila. Han er uddannet på missionens skoler og er for nylig blevet ansat af Nordregionens regering med socialt hjælpearbejde som hovedopgave. I sin prædiken mindede pastor Habila først sine landsmænd om den tid, da man levede i åndefrygt og indbyrdes strid, hvor man, som han udtrykte sig, risikerede at blive skåret op, kogt og et. Men nu da Bibelen er kommet, har forholdene ændret sig. Nu kan en kvinde ene rejse til byen Lamurde, og der sker hende intet. Det var europæerne, der bragte os Bibelen. Vi troede engang, at alt, hvad der kom fra Europa, var godt, men i dag ved vi noget andet. Pastor Habila pegede på den politiske kamp om Afrika og fortsatte med at tale om politik på det lokale plan. Han sagde, at politikken havde boret sig ind og havde skabt strid inden for slægten, noget utænkeligt i gamle dage. Vi er nu som børn, der leger, og i legen kan vi komme i ekstase, der kan ende med slagsmål. Han opfordrede sine tilhørere til at vise mere politisk tolerance og kristens sindelag. De første salmer, der anvendtes, var oversatte europæiske salmer, men efterhånden er der opstået afrikanske salmedigtere. Pastor Habila har skrevet både tekst og musik til denne salme. Kirkens præsident, eller biskop, om man vil, er den 62-årige Akila Todi. Også han har fået sin uddannelse ved missionens skoler. Han er en leder med stor diplomatisk sans, hvilket også er nødvendigt, når forskellige stammer skal forenes i samme kirke. Biskop Akila har ved flere lejligheder været i Danmark, og han optræder med lige naturlig værdighed, når han deltager i kirkekonference i Helsinki, eller når han prædiker i en græstækket afrikansk landsbykirke. Biskoppen er den åndelige og administrative leder, hvilket medfører mange rejser. For at lette ham i arbejdet har danske menigheder skænket ham denne bil. Men den er også den eneste ændring i biskop Akilas afrikanske hverdag. Mange afrikanere med uddannelse og stor stilling ændrer deres levevis, så de adskiller sig fra folket. Men det gør biskoppen ikke. Han bor stadig i sit lille hus i byens udkant. Hans mad bliver tilberedt af hans datter og hans kone på et bål på gårdspladsen, og hans hjem ligner de fleste andre hjem i byen. Også i sin kirkepolitik søger biskop Akila at finde en speciel afrikansk linje. Fire, take away, 2, live harmony. Live 3. Mens kirken er blevet en selvstændig institution, ligger skolearbejdet stadig under missionens ledelse. I de senere år er der oprettet en del regeringsskoler, men missionen driver alene 36 grundskoler, hvoraf de 12 har mellemskoleafdeling. Der er i alt 6.000 elever i disse skoler. Imidlertid er behovet så enormt, at missionen ikke kan efterkomme alle ønsker om skoler. De første missionærer måtte oftest gå fra hytte til hytte med negativt resultat, når de tilbød at oprette en skole. I dag er det omvendt. Nu har afrikanerne indset, at undervisning er nødvendig, men mange spørger forgæves. Denne skole ligger i den meget primitive Ganda-stammes område. I løbet af kort tid håber man at kunne flytte hen i en skole, der er under opførelse 100 meter borte.
Omkostningerne ved dette byggeri dækkes af missionens støttekredse i Vestjylland, der har påtaget sig denne konkrete opgave. I Danmark findes der godt 600 sådanne støttekredse, der ved private bidrag hvert år dækker størstedelen af missionens budget på 2 millioner kroner. I alt indsamles der her i landet hvert år 10 millioner kroner til missionsarbejde. Til sammenligning kan tjene, at den store ulandsindsamling for få år siden, hvor hele landet stod sammen, indbragte i alt 12,3 millioner kroner. Den nigerianske regering værdsætter i høj grad missionens indsats på det skolemæssige område og yder store tilskud til arbejdet. How are you? We are fine, thank you, sir. All right, sit down. Are you all happy? Yes. All right. Now we have arithmetic. Det officielle sprog i Nigeria er engelsk, og det mest benyttede sprog i Nordprovinsen er Hausa, så der er problemer nok for små krølhårede elever i første klasse. Is she correct? All right, clap for her. All right, another one. 7 minus 2. 7 minus 2. Rebecca. Is she correct? Yes. All right, clap for her. All right, sit down, Rebecca. Listen again. 10 minus 5. Alama. Remain 5. Is he correct? Yes. All right. 11 Ofte foregår undervisningen i det fri, for 40 graders varme kan nok få et klasseværelse til at virke en smule indelukket. Everybody, try to find the answer. You? 3. Is he correct? No. More hands? 5. Is he correct? No. Right. Is she correct? Yes. All right, clap for her. Læreren her er ikke lærer, men seminarieelev. Han har en praktiktime, der overvåges af klassens lærere, der bagefter giver kritik. I dette tilfælde kan kritikken kun blive positiv. There are 5 books, and 2 books are taken away. What remains? Write the answer. Write the answer. There are 5 books, and 2 books are taken away. What remains? Write down the answer. Seminariet, der ligger i Numan, har 110 elever. Seminarierektoren er udgået fra missionens skoler, og efter endt universitetsuddannelse er han vendt tilbage til Numan, skønt han kunne tjene meget mere i regeringens tjeneste. Mr. Nicholas, why did you return to Numan? I have returned to Numan because I feel it a special moral responsibility to come back to Numan and help in the education of our people. I think that since the SUM Danish branch has been here for the past 50 years, it is only right that those of us who have the privilege of higher education should return home and help in the education of our people. And in the end, I want to appeal to all people in Denmark to try as much as possible to send us well-qualified people who will come to help us here in our education. And it is our prayer and hope that in the very near future, we shall produce men who will be able to take over the work which these people will be coming to do. I Numan ligger også missionens gymnasium, der oprettedes for 2 år siden. Undervisningsplanen er ikke helt den samme som ved danske gymnasier. Blandt andet undervises pigerne i syning og andre husmoderlige sysler, men naturligvis gives der fortrinsvis undervisning i normale gymnasiefag. What's coming up there? Bubbles of water.
What do you think is in the bubbles? Manglen på undervisningsmateriel er stor. Dette simple fysikforsøg var faktisk det mest imponerende, man kunne vise frem i øjeblikket. Oxygen, yes. Udover den statsanerkendte og statsunderstøttede undervisning, drives der en omfattende undervisning med direkte missionerende sigte. Afrikanske evangelister tilbyder læseundervisning i de forskellige landsbyer. Dokokin Allah guda goma suke yi? A hannun wane ne Allah ya ba mu dokokinsa guda goma? Grundbøgerne ved denne undervisning er Hausa-salmebogen, Det Nye Testamente og Luthers Lille Katekismus. Pastor Ernst Højvig, de bruger Luthers Lille Katekismus i arbejdet herude. Hvad kræver de yderligere af afrikanerne for at blive kristne? Da afrikanerne får en 2-års undervisning i dåbsklassen, hvor en simpel indføring i Nye Testamente, som ofte kræver, at de lærer at læse, lærer at skrive lidt. Og derefter følger en undervisning i Luthers Lille Katekismus. Jeg tænkte på med Luthers Lille Katekismus, den er skabt i en helt anden situation, end den der er i Afrika. Hvordan tilpasser de kravene? Luthers Lille Katekismus er blevet oversat til Hausa-sproget, og undervisningen herude foregår jo ved afrikansk hjælp. Det er hovedsageligt, for ikke at sige 99% afrikanere, som underviser i dåbsklasserne, og derved sker der jo selvsagt en fortolkning i det, forklaringen bliver givet af dem. Der vil være problemer, som måske er lidt fjern fra, men der er også ting, som vi føler er helt centrale, og som vi ikke synes, vi kan undvære i vores kristendomsundervisning herude. Selvom undervisningen foregår ved hjælp af afrikanere, så kan det jo ikke undgås, at mange afrikanere opfatter kristendommen som de hvides religion. Den kom sammen med kolonisterne. Det kan næppe nægtes, at kristendommen af nogle opfattes som knyttet til europæisk kultur, europæisk historie. Og afrikanerne er også under tiden udsat for det, at de kaldes de hvide sønner. Men der er igennem de sidste 10 år især, vil jeg sige, sket en holdningsændring, sådan at man i dag kan tale om, at afrikanerne selv har deres egen kristendomsopfattelse og også har mod til at være sig deres tro bekendt. Frigørelsestendenser fra det hvide overherredømme på kirkens område? Det er jo en strømning, som også finder sted i øjeblikket. Vi er så lykkelige herude, at vores forhold til kirken er et, for mig at se, sundt og frit forhold, hvor vi tør sige ja og nej. Hvad er så deres største problem i arbejdet herude? Vores største problem er nok mangel på stab. Vi er kun cirka 80 missionærer, og det gælder faktisk stab af enhver art. Både præster, læger, teknikere, sygeplejersker og lærere. Til arbejdet hører et stort værkstedsanlæg. Der er automobilværksted, et maskinsnedkeri og tømrerværksted. Her oplæres mange afrikanske håndværkere, der efter regeringsanerkendt svendeprøve har masser af muligheder for arbejde ved opbygningen i de kommende år. For ganske nylig er udsendt yderligere 2 missionærer. Den ene er ingeniør, den anden automobilmekaniker,
og de skal overtage ledelsen af værkstederne i stedet for den nuværende leder Niels Hove, der efter 15 års arbejde i Numan vender tilbage til Danmark. Bygmester Hove, de er ledere af hele det store foretagende her. Hvor længe har de været i Numan? Jeg blev udsendt af Sudermissionens bestyrelse i 1952 til at forestå missionens tekniske interesse. Og der var ikke noget videre dengang? Der var lidt. Man havde begyndt med en lille afdeling her inden for tømmerstikkeri. Og der var i den mekaniske afdeling var der en dieselmotor, der gav lys til hospitalet. Nu kan de jo ikke være specialist på alle de felter, tømrerarbejde og mekanisk arbejde. Hvordan har de klaret det? Det var selvfølgelig vanskeligt i begyndelsen, men inden jeg rejste ud, fik jeg en helt del specialkursuser. Dels i røntgen. Det var for øvrigt det interessanteste. Jeg havde en 14 dage på Aarhus Amtssygehus i røntgen. Og så videre på dieselmotorfabrikker og elektricitet, rørlægge og så videre. Og de står som ledere, arbejdsgiver. Har det nu spillet nogen rolle for Sudermissionen, at de på daværende tidspunkt var sergeant i livgarden? Jeg håber ikke, at der har været nogen militær tone i det. Vi har en gemytlig og et godt forhold imellem hinanden. De kommer meget omkring i landet, så? Ja, vi har jo byggeri rundt omkring. Området, som Sudermissionen dækker, er cirka 1,5 gange så stor som Danmark, og der bygger vi skoler, dispenserier og en del beboelseshuse også. Til missionærer? Til missionærer, ja. Og til vores ledere på de forskellige institutioner. De er også indvist som missionærer? Ja. Jeg rejste ud første gang på kontrakt, men efter første tur blev jeg indvist som missionær. Og hvad indebærer det? Det indebærer det, at man har den danske folkekirkes velsignelse i det arbejde, som man udfører herude. Dels i prædiketure med folkene, men den største mulighed, vi sådan set har, det er, når vi er på bygpladser ude i distriktet, og så viser vi film. Det er oplysende film, og det, som vi som regel altid slutter med, det er film, der viser om, hvordan folk kan beskytte sig mod de forskellige sygdomme, bilharzia, tuberkulose og malaria. Den første danske missionær, der kom til Numan, var læge, og sygdomsbekæmpelse udgør stadig en meget stor del af missionens arbejde. Dr. Hormøller, de er midt i stuegangen. Hvor mange patienter tilser de her på hospitalet? Ja, vi har her på sygehuset en gennemsnitsbelægning på 120 patienter. Ofte har vi langt flere, men regeringen anerkender kun godt 90 af vores senge, så ofte er der en svær overbelægning på de forskellige afdelinger. Og de får altså tilskud af den nigerianske regering? Ja, vi modtager et tilskud svarende til det antal sengepladser, vi har. Staben herude ved hospitalet er både afrikanere og hvide? Ja, det er den. Vi har jo en stor stab af danske sygeplejersker her, og vi har 2 trænede afrikanske sygeplejersker for tiden, ja. Men en hel del andre, som har en uddannelse her fra stedet, og som gør et stort arbejde, især i vores poliklinik. Ja. Og hvor mange læger? Vi er for tiden 3 læger. Dr. Bankert, som er vores overlæge, og så min kone og jeg. Ja vel. Og hospitalet består jo, så vidt jeg har set, af 3 afdelinger. Ja, der er den gamle afdeling derovre, og der har vi endnu de tuberkuløse patienter indlagt i en slags grønne gård. Der består af en række runde hytter i stil med de hytter, der findes her i egnen, og dels en lang patientbygning, hvor patienterne bor 2 og 2. Og vi har tydeligt indtryk af, at patienterne holder af at bo der, og de betragter det ofte som deres hjem og har deres familie med. Og til tider har vi i tørtiden, hvor folk ofte kommer langvejs fra, haft en meget stor belægning derovre. Og her i disse hytter indretter de sig næsten som derhjemme, i det de jo ofte må være der i 1 år eller 2.
Vi har en hel del med svære tilfælde, som ikke kommer sig, og en del, som nok kunne trænge til kirurgisk behandling, som vi ikke er i stand til at udføre på grund af mangel på instrumentarium og tekniske hjælpemidler. Men det er altså det gamle. Så har vi jo her, hvor vi var i gang med stuegangen. Det er sådan mellemstadiet. Ja, her har vi det nuværende sygehus, som vi vil kalde det, med patientafdelinger for mandlige og kvindelige medicinske og kirurgiske patienter, og en operationsafdeling, hvor vi har mulighed for at udføre temmelig mange og sådan store operationer. Efterhånden har vi fået en del af det tekniske apparatur i orden. Vi har jo fået hjælp forskellige steder fra, for eksempel fra den danske kristne lægeforening, og for nylig fik vi blandt andet en elektrokardiograf, som jo hører til fornødenhederne derhjemme, men som vi først nu har fået, og som er med til at hjælpe os i diagnostikken. Da vi skulle oprette den nyeste afdeling her på stedet, tuberkuloseafdelingen, der fik vi bevilget et beløb fra det lutherske verdensforbund. Men beløbet slog ikke til, og det viste sig så, at kirkeminister Bodil Koch, som havde været herude just på det tidspunkt, fandt ud af, at hun ville prøve, om ikke hun kunne støtte dette projekt, og hun fik derfor nogle midler ved møderne i Falconer-centret til dette projekt. Og hun fandt også udvej for at henvende sig til det danske Røde Kors, som gav et lignende beløb, som hun havde samlet ind, hvorefter den danske Ulandsstyrelse doblede dette beløb op, så vi nu fik det beløb. Et næsten splinter nyt hospital. Skal til, ja. De kalder dem lægemissionærer. Hvor skal trykket ligge? På læge eller på missionær? Ja, det er lidt svært at vurdere, men for mig at se er det klart, at jeg vil gerne være både det ene og det andet. Både på det faglige område være læge og forsøge at være missionær udsendt af den danske kirke for at være med til at forkynde Guds ord herude. Er det så sådan, at de indfødte, at afrikanerne her, betragter det som en art betaling, at de lytter til det, de siger? Eller er der noget krav i den retning fra deres side? Det er lidt svært at se, hvordan folk anser vores arbejde, men der er i hvert fald fra vores side ikke noget krav om, at de skal være med. Vi har indtryk af, at de fleste har lyst at være med, fordi de kan se, at det er stedets skik. Men samtidig ser vi jo rundt omkring på hospitalets område. Vi kan se en muhammedan ligge og forrette sine bedeøvelser ved aftenstid, og vi kan se nogle af hedningerne have deres særlige ritter til tider herinde på hospitalsområdet. Og det accepterer de? Det accepterer vi. Det er ikke noget, vi ønsker at lave om på, men vi ønsker at fortælle dem om noget, som vi tror vil kunne fylde deres liv. Omkring hospitalet udfolder der sig et farverigt folkeliv. Det er meget almindeligt, at ikke-kristne afrikanere har mange koner, enkelte 18-20, og byhøvdingen i Numan alene 48. Og det er lige så almindeligt, at man tager et lille udvalg med sig, hvis man indlægges på hospitalet. For mad skal man have, og hvis man ikke netop er på skånekost, må man selv klare madproblemet. En af de mest frygtede sygdomme er spedalskheden. Man regner med, at mere end 1 million mennesker i Nigeria har denne sygdom. Nye sulfapræparater i pilleform har vist sig at have effektiv helbredende virkning. Mange af de syge samles med deres pårørende i isoleringslandsbyer, der ledes af sygeplejersker og som er under konstant lægetilsyn. De danske missionærer driver alene 2 sådanne landsbyer. 1 gang om ugen uddeles piller, og de hårdest ramte får økonomisk hjælp. Desuden gives der behandling mod spedalskhed på hen ved 20 poliklinikker i forbindelse med små missionsstationer i området.
Amadou, firing, and others, David, Yamota, Ya, Ankidi, Kalevi Garan, Isa, Pantia, Yakai, Jaban Turkey, Babu Yambalka, San Sikila, Wayakam, Anjama, Babu Awa, Dana, Kevas, Silvan. Og ingen læge er overhovedet. For et par år siden begyndte missionen at sende en mobil klinik ind i disse områder. En læge og 2 sygeplejersker deltager i sådanne 14-dages ture, hvor man overnatter i telt. Man afholder sig fra at prædike, men befolkningen er ikke i tvivl om, hvem de hvide er og hvad de står for. Dr. Bangers, de er godt nok lidt i behandlingerne her, og har mange patienter, der står og venter. Hvor mange har de behandlet i dag? Vi har behandlet nogen af 30 i dag. Der har været, og det er ret mange, da det er første gang, vi er i denne by. Og hvilke sygdomme har de behandlet? Den sidste, de behandlede, lille dreng var en dreng med ormesygdom og med vattersot. Han har desværre en meget stor mave, og det vil blive vanskeligt at få ham kureret. Og hvad gør de for at kurere ham? Han får ormemedicin for sin ormesygdom, og han får penicillin for infektioner og vitaminer, hvad man ellers kan give ham. Og ormene, det er altså den her store mave? Som ja, det er forgiftningen af ormene, der bevirker det. Det har jo næsten været andet menneske herude. Ja, det har de fleste i sådan en by. Ja. Og hvad har de? De har nogle patienter siddende her? Vi har nogle siddende her, de har fået deres afføring undersøgt og har fået ormebehandling. Selvom de muhammedanske ledere ikke hindrer missionærernes arbejde, tillader de dog ikke direkte missionerende virksomhed i de muhammedanske stammer. Men sygdom rammer også Muhammeds tilhængere, og der er store områder, hvor der... Og undersøgelsen, det er... Ja, og det foregår ved vores laboratorieassistent. Vi har mikroskop med. Men mange kommer også, fordi de har rheumatisme. Det skulle man ikke tro i varmen, men, man kan altså få men de ligger jo på det bare gulv og får rheumatisme. Nu bringer de en lille dreng, som er syg her i byen. De beder om at få en borger ned. Det vil altså sige, at han har aldrig nogensinde været i forbindelse med hvidmandsmedicin? Det har han ikke, nej. Sanu. Tun yaushe yaro nan yana da ciwo. Ciwon nan, abin da ya same shi mugun ciwon nan, mun yi da shi gida kona 10. Han har været syg 10 dage her i byen, og behandlingen har ikke hjulpet noget. Nu kommer de med ham til os. Ranan 10 muka tashi muka je Chilling. To, da kyau. Ya ce a'a wannan aiki ya fi karfinsa. Sanu. Kawo maka. Sanu. Haka ne. To ka gani yau ran talata muka zo. Haka ne. Za mu dube shi. Sanu Musa. Sanu yaro. To, det ser ud til, at den dreng lider af stivkrampe. Hans nakke er stiv, hans ben er stive. Altså en eller anden infektion, han må have trådt måske en torn op i foden, eller have et sår, hvorfra den kan være gået ind. Det ser ud til at være noget ved lillesåren her. Kan det ja, det ser ud til, at han har et sår der, som er indgangsporten for stivkrampe. Der skal kun et meget lille sår til. Og så kommer faren med herind? Ja. Inana barin ka uba, kan han lafiya? Kan han lafiya? Na lafiya yake doktor. Babu lafiya ko? Men jeg da mika. Veninde, jeg da mika. Det viser sig, at faren klager over, at han har sår på benet. Ja. Og der har han også et stort tropesår, som han sikkert har haft i flere år. Og hvad gør de ved det? Det må forbindes, og så giver vi penicillinindsprøjtninger. Ja. Men det er ofte meget længere med hele. Når de kommer til sådan en landsby, så stemmer folk jo åbenbart sammen. Der kommer mange mennesker. Der er altid mange tilskuere, og de vil alle sammen overvære behandlingen af hver eneste en. De bliver siddende lige til vi lukker. I eftermiddag, så skulle vi gerne nå til den næste by på vejen Malabu, så vi skulle gerne pakke op snart.
og køre videre for at nå frem inden aften. Ja. Så